Hej, så blev det fredag, og det er tid til snacktid med tante. Og i dag skal vi så have ret meget, faktisk. Vingummibamser. Sur mix. Juleskum. Det var noget, vi havde liggende, som jeg faktisk havde glemt. Blandede karameller. Og så skal vi selvfølgelig også have lyst og mørk chokolade. Så skal vi prøve de her coated peanuts med barbecue. Og de samme bare med sour cream and onion smag. Så er der også romkugler. Sour cream and onion chips. Og sidst men ikke mindst, snack mix. Og sodavand. Der har vi hindbær, der har vi topform, der har vi squash, og så har vi cola. Og så er der kun tilbage at ønske jer alle sammen en rigtig dejlig weekend.